Halløj og velkommen til. Jeg går lige skal den der lidt. Jeg er stadig lidt sådan uvant til, hvordan fanden jeg skal have den her mikrofon her, og hvor den ikke opfanger alt for meget støj. Og ja, jeg håber det er nogenlunde, og jeg håber jeg kan leve med det. I går der var der en video. Den var ikke optaget med den her mikrofon. Det ved ikke om der er nogen der har mærke til, men det er fordi det var pre-recordet, noget jeg lavede med Fondok. Noget Creative Death Run, det var faktisk meget grineren. Men i dag der spiller vi sammen med Fondok, han var lige med kort først, og så med Saki i noget duo. Vi spillede noget Blitz, vi spillede noget normal duos, fordi vi gerne lege lidt med AK'en, som er sådan en forholdsvis ny, når I ser det her, så er den nok ud på dage, det er det kommer ud lidt senere, ja, sådan er det. Og så leger vi lidt med sådan en trick med at, lægge et trick, man kan skyde gennem ramper nu, træramper, jeg ved ikke hvorfor, og det kan man åbenbart med sniper blandt andet, hvilket er virkelig OP, så man kan sidde og peek uden at peek, ja, det var svært. Og så kan man, man kan åbenbart at skyde RPG'er igen, finde ud af. Men ikke alle steder. Nogle steder kan man. Det, I får at se. Det gik galt. Og jeg chokede også. Det skal også lige nævnes. Ja. Det, jeg failede lidt en heal-off. Fordi jeg... Godt. Men det er lige meget. Sådan er det jo. Lad os komme i gang med videoen. Fandt I ud af det? Ikke godt spørgsmål. Det er sådan lidt spændende. Altså, jeg har ikke nogen idé, om det virker nu. Jeg har bare prøvet at binde alt, hvad jeg har på, på min use key til det samme. Bare alle knapper du har F på for nok. Bare sæt dem til en secondary bro. Så er du Gucci. Jeg så næste gang, at jeg skal lave en floor, så laver den alt muligt andet, det overgår jeg ikke. Ja, okay, nu virker det. Du skal bare sætte den til en secondary. Det er en af de to. Jeg ved ikke, hvad for en af dem der. En af hvad for nogle to? Den der hedder Object Carry og Object Place. Det er en af de to. Jeg ved ikke, hvad for en af dem der. Ej, dreng, nu har vi alle sammen den på O. Oj. Twins? Med tre trins? Jeg ved ikke, hvad fanden hedder det på engelsk? Hvad hedder trillinger på det engelsk? Det er triplets. Trillinger? Der kræn ikke med blå AK, du. Kom og nej, det er tre. Der er der lille AK. Ja, det virker nu. Men jeg skulle have fundet en lama. Ja. Yeah. Okay, den er her. Har I metal nok? Eller skal du bare material? Nope. Yes. Man kan også bare være god nok til at finde en skar. Ja, fandt lige en skar. Så kom igen, dreng. Wow. Hvad? Wow. Ja, det er godt, du lige kalder den for mig, så jeg kan godt lide det. Oh. Den ser... Den ser rigtig mærkelig ud. Det er en infantry echo, jo. Den er ret lang, som man siger. Men det er den altså. Ja, men det er den altså. Ja, og... Der får 100 hver, cirka. Tak, min ven. Hohoho, hvor lækkert, man! Åh, så får jeg den nye! Nice! Bang! There is a zone coming, and it's coming for our... Den lama! Nee. Hvis vi havde fundet det noget før, så ville vi stået farmet. Problemet er, nu når vi kommer i fight, så har vi ikke noget mads. Kun køn. Oh, ja. Ah, nej, det er sagt, det er joink og lama. Joink. Så hvis jeg lige kan få lidt af det igen, så er jeg rigtig glad. 12 tilbage, og vi har ikke mødt en eneste. Jeg har også brugt hele gamet på at stå opgraderet. Men vi har fået AK'en. Det har vi. Oh, prøv lige at sætte den på. Åh, der er blevet spredt. Det skal jeg kratte af med. Der er Nate her. Ja, du. Han er skaldet, han er knocked. Nice. Der er også en, der sniper, der er skubret. Okay. En over til mig. Han må komme ind, og han kommer. Nate, hans. Fucking ill. Ja, han er død smule om det, er ikke det? Jo, det går ud for. Den skader ikke så meget. Han er død. Jeg kan stå og skyde inden fra zonen af. Hvis de vidste, hvor lang tid vi har brugt på at farme. Så har nok ikke gjort det der. Nej. Fagligt. Ja, det er det altså. Jeg kan stadig nok. Han er ramt én gang. Han er 1 HP sammen der, for han har ramt 2 gange lige. Han! Han kom op. Og han valgte at snipe sig. Det er selvfølgelig uheldigt. Ikke samlet op. Færre nok. Ej, det er selvfølgelig lidt uheldigt. Du får redemption fra i går, sagde jeg. Åh, vi har en sniper, ikke? Jeg du har en sniper. Jeg har en sniper. Ej, nej, du har... Tak. Jeg har en sniper! Åh, nej. Hvad laver du? Han går sådan... Jeg skal have redemption, fun dog. Jeg ramte en med trickshot i går, og så døde han ikke. Jeg er absolut... Nej, så close! Nej.
So sad. Ja, okay. Okay, I guess. Så er det faktisk, man gør det lidt sjovt. Ja, ja, ja. Ej, jeg vil også, det er centimeter for hans fod. Jeg laver lige bold calling. Ja. Silence SMG er det næste, der kommer tilbage, man kan opgradere. På samme måde. Ja, det vil give god mening. Og en bold til en heavy sniper. Oh yes. Nu skal det bare koste virkelig meget. Are you running? Ej, så nu han har reddet sig. Hallo. Han er ikke okay. Jeg gik bare for at trap, han stod og ventede på, han ville trap. Så satte han kraftedet med en stær. Sneaky bitch. Hvorfor er det, man stadig kaster folk? Jeg ved det ikke. jeg har ingen idé. Big pass. Jeg fandt et big shield. Let's go. Her skulle man også bare ret langt. Åh, jeg har fundet minis. Åh, ja, det var lidt. Jeg har fundet minis også. Jeg kommer ned til dig. Jeg spiser måske også dig. Han har 22 fall damage. Hvad er det? Zonen kommer. Yes. Både vender forkert, den er fanget i en stær. Wait, okay, jeg er død i zonen jo. Jamen det er det, jeg siger. Det man skal, ja. Jamen den tænker for voldsomt. Den er voldsom, ja. Oh, mark out. Jeg er nok i dig. Ja, ty for spleef, mate. Ja. God dunk. Gada bom bom. Har han noget healing? Nej. Hej venner. Hej. Så sneaky. Jeg tror måske, de spottede mig. No balls. Ej! Det er jeg kød. Ej, jeg er det er rigtig jeg kød. Jeg er nu. Ej, du skulle måske bare edit det igennem, men jeg kan lide, at du tager den lange vej. Jeg skal bare kigge på, hvor jeg fik en anden plads. Prøv lige at lægge mærke til, når vi er i bussen, og vi skal... Og vi er i stormen, ja, der. Jamen, jeg gider ikke lægge mærke til at blive køresygekøn. Okay. Det er jo nok det dårligste råd, jeg nogensinde har været i mit liv. Jamen det er fordi, så jeg ikke køresyge alene, så tænkte jeg, at jeg skulle kunne være det sammen. Ej, kønne, det må du selv lægge råd med, det der. Åh. Det, okay, der er to mand på mig. Jeg bliver lidt nated. Ja, der er to mand på mig. En har en lille pump. En lille tagger, den. Han rusher bare med. Yes. Hvorfor kan jeg bare se sådan en stor rød ring med, at der er en upgrade station? Det er lidt smøjt her. Det var ham, der fik mig. Hans ven har en lille attack. Han sidder i busken. Og busken er der, den er bare... Okay. Ui. Sniped. Yes. De har bare smadret busken i sidste game. En er kommet ned. Ja, jeg fik en med fall damage med båden. Er du tilbage? De er lige herovre. Storm lukker. Oh no. Hvor er de henne? Han er død. Nej. Ja, sidste storm, den lukker rigtig, rigtig hurtigt. Ja. Men siger du, man kan fange floppers i det her? Ja, og det er det, jeg tror, det... Ja. Altså, der vinder man jo alle games. Ja, hvis man bare vinder til sidst, er bare flopper. Ja. Og jeg sagde, har du set det her? Har du set det her? Okay, knap. Du kan ikke meme, når du har den der. Der er måske en, der meget gerne push mig her. Der er to, der gerne push mig. Jeg har 1 HP. Jeg sidder folk ind i husen. Jeg sidder på min nakke. Ja, fuck. Dead. Nej, han fik mig, mand. Han fik mig. Venstre for dig. Hej, mate. Jeg så det i de 2 sekunder der, kønne det øje. Big nar. Jamen det er ligesom, der skal hele tiden komme noget nyt, som bare er pisse irriterende, når man er i bussen. Coming from behind. Her er en trap. Jeg må indrømme, at du ikke der, jeg gik efter at placere trappen. Med en. Han jo. Han vil meget gerne hovede mig ham, ja. Det vil jeg meget gerne være fri for, hvis jeg må det. Jeg tror ikke, jeg må. Okay, jeg har ikke noget liv. Ham er skallet. Ja, ham er han jagtet bare mig. Jeg har ikke noget HP. Svøm! Som det galt dit liv! Nej! Ja, man må ikke blive fanget i stormen overhovedet.
Ej, det kan du se. Vi skal til Weeping. Jeg kan ikke se nogen navn. Nu kan jeg se nogen navne. Ja, vi skal til Weeping. Det er også en... Nej, okay, måske ikke. En udmærket til salg også, men det er nok også en fin idé lige at... At det ikke lander en hel server. Vi skal have en match, det er jo der. Ja. Match, der er alle forskellige matcher nede i Weeping. Det er et kæmpe upgrade. Det er rigtigt. Lion Martin 1, 2, 3, 4, 5 er med i game, men det bliver, oh. Det bliver vildt. Hvorfor får jeg ikke noget metal her? Yes. Jeg får 20 for at smadre sådan en campingvogn. Kan det passe? Og biler, den giver 70. Okay, det er kun normale biler, jeg har fået, eller hvad? 500 hver. Er det nok til op på det hund? Men kommer ind på, hvilken du har, tænker jeg. Det er faktisk så sandt, som det er sagt. Hvis du har en i blå, så er det rigeligt. Grøn. Ja, det kan faktisk godt være, man kan med 500. Ja. Kan sagtens med 500 fra grøn til Legendary Echo. Ved man egentlig får i Armor Crates? Jeg tror bare, det er det samme, som man plejer. Oh. Det er jo efter dig. Han er nok. Han er spændt, kom op. Ham den anden ramte jas. Det kan jeg ikke ramme noget. Han har 1 HP. Han har ingenting. Han er død. Det var, der mistede jeg muligvis 3 skud, jeg stod på ham. Men det var, hvad der sker. Og se, man kan skyde igennem ramper. Ja, men jeg har ikke rigtig prøvet det endnu. Nej, det er kun træramper. Overboys. Åh, her er det også. Oh my god, jeg havde at bygge træer. Sådan. Jeg er ikke match til det her. Oh my god, da han har controller ham der. Au. Jeg er død. Ja, jeg er nok inde her. Nå, jeg er død. Jeg er ikke match. Kæft, jeg er blevet laser. Jeg, han er på controller ham der. Kræftet mig skidt. Nej, vi spiller noget normalt. Ja. Man mangler virkelig et eller andet form for mobility, please. Ja. Og jeg har en challenge med at smadre dem her. Okay. Det er godt. Giv mig en skar. Bare bare, så ligger han godt. Sådan. Ja, det er bedt. Hit it. Er der noget mand? Eller er skud? Okay, de er begge to så virkelig low. Fæk den ene. Han er ikke low ham, ja. Han... Sådan, nu er han. Ish. Og for ellers skal samle dig op hele tiden. Sådan der. Running simulator. Lululululu. Der er en lama. Kan jeg komme op og få den, uden de ser mig? Altså, det er jo en lama. Det er det. For mig. Jeg tager den. Jeg kører over den nu. Kan jeg ikke godt? Jamen, det var det. Fik ikke alle matchene. Fik ikke nogen af matchene. Smadrede den en båd. Er dig, der har bestilt en taxa? Eller en Uber? Getting in your box. Hit it, bitch. Åh, der er noget snabbet. Nice. Var det ude for stormen, var det ikke? Jo. Okay. Okay, nu står på bakken sydøst og kigger på mig. That is very not nice. Men dobbelt sniper. Doubles are not nice. Ja, det er faktisk ret falsk. Politi... Oh my god. Hallo. Han ser også lidt... Ja, han ser lidt clueless ud ham der. Nej, nej, en ven. Han skælder. Det er en ven. Tror jeg. Han er nok. Kommer. Nice. Bange, go away. Det kunne også være ret lækkert. En nok. Var det worth it? Det tror jeg ikke, det var. Hvor en steam kommer. Ja, det er jo så det. Vi havde en AK. Ja, masser af mats. Skal næsten bare komme op et eller andet højt sted, hvor stod vi i stedet med en AK? Ja, yeah. Er der nogen upgrade station, så er noget men inden, det tror jeg ikke. Jo, der er en anden. Er det? Okay, så skal jeg lige have en i guld også.
på bakken, når der har RPG, de er lige tilfreds med tider. Okay. Noteret. De bruger bare deres skud på det. Det er under mig heller ikke. Og de har nasers. Okay. Hvordan har... Oh my god, du er igennem væggen. Det er ikke jeg tilfreds med. Okay, der er to, der skal... Jeg bliver spammet af to hold. Ham nede ramt 120. Okay, jeg tager lige en mini her. Han er skaldet, ramt 90. Ilo. Den anden, der kommer op, han er ramt 80. Han er død her med. Lid tøs, han er ramt 80. Jeg tror kun, det er de to, der vi fandt mod før. Okay. Og de har en bandage gun. Han er ramt 41 skjold. Det er ramt den anden også. Okay. Han skader sgu okay, den her. Ja, det gør den. Han har ramt 41, ham der Zero skinnet der. Mange skud er der i den der? Jeg har ikke nogen SMG skud. Ja. Jeg har ikke nogen SMG. Holy shit. Ja. Jeg vil gerne have RPG'en med for at være træls. Hvordan kan de blive ved med at skjold? Jeg tror ikke jeg har mere, så han gør sådan der. Han er nok. Giv mig din rocket. Han. Nå, du fik ham. Okay, jeg tror han stod i storm. Veldig nice. Han havde rockets. Dem ville jeg gerne haft. Han havde 6 rockets. Han kunne da have været træls. Ja, det kunne jeg. Rigtig træls. Ej, jeg nok ikke noget dansk. Nej. Fik begge to en legendary, gjorde vi ikke det? Jo. De er nemme at få nu. Vi skal altså næsten lige prøve at høre sådan en base, hvor vi bare sidder og linker alle op fra. Yes! Der var så et andet koncept på, det var så på Twitter. At man skulle kunne låne skins ud. Sådan at, sådan noget med, altså hvis man låner noget, så er det noget med, at så man... Kan så ikke bruge det skin i en uge, eller sådan noget, så får man så tilbage igen, sådan at hvis det nu er en meget gerne prøver at spille med Renegade Raider for eksempel, og man har en ven, der har det, så kunne man sådan låne det ud, hvis sådan folk ikke rigtig brugte det alligevel. Det ville være smart, men det er sikkert svært at lave. Ja. Yeah. Yeah, true. Ja, så bliver det pludselig bare en duplicate, og så har man begge to Renegade Raider, og... Ja, man har det fundet tilbage igen. Ja, præcis. Jamen. Oh, fuck, der er folk med mig. Oh, shit. Fucking. Jeg har lige samlet alle de mats her, drenge. Jeg har lige samlet alle de mats her. Jamen det går, det er derfor. Okay, jeg skaller ham der også nu. Her. Var det, hvad det værd, eller hvad? Var det worth it? Jeg tror jeg nok ikke, det var. Han havde lige et bedre våben til mig. Og så har han også bare nogle mats. Nu er han på til at bruge så mange. Lidt. Nej, nej, nej. Altså, hvorfor er det, vi først spotter det nu, Sagi? Der er en lama. Hvor fanden er der en lama? Det er der heroppe. Heroppe. Kom heroppe. Kom heroppe. Stå heroppe og kigger. Ja. Hvor er den af? Ja. What the fuck? Jeg går og smadrer hele uenige. En weeping, og så er der en lama. What the fuck? Jamen, så får jeg nogle af de mats tilbage, det er godt. Jeg synes, den her AK her, den lyder sådan lidt mere... Altså, den larmer stadigvæk, men den larmer noget mindre end... Jeg synes, det er en god lyd. Ja, jeg kan også godt lide den. Fuck, han højt op. Han... Wait, han død. Han er dead. Jeg tænkte, hvordan fanden døde han ikke i forhold damage? Kæft, han... Voldelig langt ned. Ja, voldelig langt ned. Ja, og så one shot, men altså... Okay. Han er knocked. Yep. Come on, lad mig ramme det heldige skud. Det er nade også, jeg køb helt ærligt. Hvordan rammer det der? Jeg hader nades. Nogle gange giver de bare ikke mening, hvordan fanden de rammer. Jeg dør i zonen lige med. Der er en trap. Ja. Ja. Ja, jeg fik ham! Nej, vent. Det var først. Nå! Ej, jeg følger det. Og endnu nætter af lortet. Ja. Og der fik jeg ham. Nej, what? Nå, han fik en ræsset den anden. Nej. Kom her! Okay, den er god. Au! Jeg fik flygt. Det er ikke min væg. Okay. Jeg er enig om, hvordan jeg kom ud derfra uden at miste damage, men det gjorde jeg. Nej, det gjorde jeg. En er crack. Nice. Den er bare gerne for mig. 4 skjør. En nok. Ham oppe.
Sådan, har du smadret den? Næh. YOLO! En eller anden ret, der fejler man det der, så ser det rigtig dumt ud. Han er løv. Det er også. Han er du. Åh, fuck, han er løv. Ja, lige her. Han flopper os. Jeg sagde, lad være. Burst ham lige i ansigtet. Gør det ved ham. Ikke er det, at give han bruger på. Jeg ramte ham en gang. Jeg har 7 floppers. Ja, okay. Jeg sidder bare hernede og vinder en heal off. Det er rigtig fedt. Det er ikke en løgn. Så skal de gælde. Hvis det er, det er lige der, hvor zonen kommer til at ende. Ja. Hvor mange har han? Så, det er det et problem med mig. Nej, mate. Hvorfor? For helvede kønne, altså. Man kan sgu da heller ikke få dig til noget som helst. Han har 1 HP. Jeg slet ikke opfattet, at han var over, jeg troede, han var ved siden af mig. Det på, så var han. Oh my god, hvorfor sidder du også under en traplår? Når der er one hit, altså, og du havde ikke nogen væg før, det var jeg sagde det. Altså, oh my god. Ah, det er lidt sjovt. Okay. Næste gang, ikke? Det er mig, der holder flop. Ved du hvad, det kan vi godt aftale. For helvede, da. Åh, der bøjser. Er det? Ja. Og trods, jeg har brugt alle mine mats næsten. Jeg har lidt nu. Hej. Wow. Og vest. Hvad så med? Han. Det er jo en body, det der. Mm, det ligner det lidt. Han er nok divers, mand. Mm, så har han nok en body ven der. Jeg rammer ikke lige noget med den her sniper lige nu. Det går, hvor du skal have den retur, egentlig. Arm 100. Han er... Low. Jeg tror, nice. Spillet så vores sidste kamp, Køben, ja. Og så bare vurderet. Vi sætter ham ind i en bot lobby. Og så tester vi lige. Fordi hvordan fanden for måde, de har tabt den der? Ja. Ja, det kunne måske godt være. Han er absolut lige... Du har 1 HP mest. Jeg tror også, det er en bot. Det var ham, jeg ikke. Men... Det var ham, jeg ramte bare ikke rigtig så godt. Det er minus. Okay, alle har bare gode våben, altså... Hvad? Ja. Det er en speciel lobby, vi er inde i. Der er no way. Okay, jamen han... Det var kun ham, der var nok. Ham den anden, han... Gør sgu ikke rigtig. Så kan du lade være. Jeg opgraderer lige til en AK her. Okay, han ramte mig ind. Det er en spændende lobby. Og han er fuld gul loadout. Lille tag. Gul tag. En gul AK. Fuck, det bliver dyrt det her. Jo, I skal se, om der lader nogle ekstra masse derovre, en eller låg. Oh, jo, låg. Og jeg inden jeg... Ja, jeg er nu. Get in. Far, fuck. Det var min trap. Jeg satte den under deres... Okay, det ser jeg ikke, man kunne. Wait, der er flere. Han er skaldet. Det går en pop mig. Det kunne have gået rigtig galt. Åh, fuck, ja. Jeg har ikke blivet skudt med en D, det er derfor, det var rigtig galt. Jeg ved ikke, hvordan jeg ikke kunne ramme noget, men jeg kan. Ja. Så er det lige reloadet med SMG, inden det går helt galt igen. Nu kan jeg gå over i... Nej, nu er der ikke nogen upgrade station. For helvede. Du har 3 rammer, men... Det er en base, Sakke. Kan du snakke, sig grimme ting om deres base? En fed base, I har, drenge. Hvor er den henne? Derop. Og derop. Okay, men der popper lige 2 big shields igen, det skal man. Jeg så, om jeg kan peak. Wait, de skyder igennem? Nåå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  Det er smart. Det er faktisk ret smart, man sniper. Det... Ja, den har jeg ikke set. Det er faktisk genialt. Den stær der, eller sådan et andet at skyde igennem den. En arm 100... En bærer stær, lukker 1 HP. Igennem min stær, du. Han har 1 HP. Jeg skal lige nakke ham, der. Han er nok. Jeg bøster ham.
Jeg er på snipe af nogle andre. Jeg kan godt, jeg piker lidt meget, det er måske dumt. Der er nogen over noget øst, tror jeg. Hvor er det, man kan skyde igennem henne, helt præcis? Kan alle man... steder. Og alle steder? Alle steder på rampen. Og du kan også med shotgun, som AR, som SMG, så... Alle huller i rampen. Det var ingen mening. Hvad hvis man tager en cone, og så editer den, så man... Jeg tror kun, det ramper, men jeg er ikke sikker. Ja, er det kun... jeg ved det ikke. Han er sneaky. What the fuck? Igen, jeg synes, du havde et job, men... Jamen, det var, der var han jo smuttet, den gang jeg skulle over på først om den anden. Der var han løbet væk. Stort set alle steder. Det kan man. Okay. På det røde der. Okay, jamen, jeg tænker med sniperen. Okay, så skal jeg lige se. Han skal ud af stormen. God damn, du! Det var faktisk sødt, at dem lige viste os det trick. Vi siger mange tak. Ja, pænt tak. Det er jo ikke dumt. Lige for man skal have pre-edited sådan... cones. Og fuck ikke. Jamen, det er selvfølgelig svært at snipe ind igen, men det er at snipe sådan... Ja. Ja. Det er nemmere for dig at snipe ud, end det er dem for at snipe ind. Low keyste, giv mig noget godt. Det er en RPG. Det tror jeg, folk bliver rigtig glade for, faktisk. Kan man RPG igen, mig? Nej, det skal ikke testes. Og bam, kønne jeg ikke. Wait. Hvordan fuck mistede du ikke liv? Fordi der er sådan her, sådan op i, altså det var igennem rampen. Ej, jeg er ved at teste noget her. Bitches, mand. Der er lige med tavle på det her. Det synes jeg også. Jeg kan opgå det her til en purple pump her, nemlig. Oh. Okay, hvor er der hul? Der er et hul der. Hvad havde du regnet med, der ville ske, altså? Jeg skulle da igennem før. Det blev så lidt højere op, men altså... Jeg skulle da lige teste. You never know. Nej, men lige. Det er herop. Også et hul, der er sådan et lidt stort hul lige der. Det er risk. Det gør okay, det. Okay. Okay. Ah, tror du bare jeg lyver og sådan noget? Vi har ryggen til. Du kunne sagtens bare skudt den anden. Nå. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Den var sådan en bandage gun der. Yep. Der er nogen over ved sløbklokken. Kæmpe unois. Ja, det er faktisk, det er faktisk nederen. Det er vores HB, det der. Tager de den? De tager den. Hvordan? Okay, jeg fik et sportfuck med, så der er no way. Men når den får, så timer. Han prøver at bygge på. Den ene er headshotet. Ja, den anden er timet. Okay, den ene har ikke noget skjold. Jeg tror ikke, nogen af dem har. Ah, green. Bloom. En er bare bygger. Ja. En nok. Giv mig lige din match. Okay. Kommer måske lidt noget der? Jeg gør også, okay. Jeg er lige med shotgun for minis. Det er jo heldigt. Du havde det at se. Ja, han har intet HP. Jeg havde, det var lige sidste solskud, jeg havde der. Det var heldigt. Jeg skal have fundet min shotgun. Den er der. Du bygger selv. Jeg har ikke rigtig mange mats. Det er det, jeg har. Jeg har 80 mats tilbage. Så er det 3 der. Okay, den han er rigtig højt op. Han vil nok da fall. Hvad med herovre? Ligger der noget 3 her? Ja, mats! Her, kom. Her, splitter 3 her. Hvor den ene er nede, er den ikke? Den ene er nede, ja. Han er nok. Jeg kommer her lige bagfra, det er hyggeligt. Er mat? Ja, jo, lidt. Men det kan vi jo mangle så mange mats nu, kan man sige. Der er noget raw heal her i. Hvorfor har jeg 2 shotguns? Okay. Kan du gerne noget? Gør det, kom. Ned, mate. Eat it! Det er absolut eat it. Okay, cut show off. Okay. Jeg kan ikke stoppe.
Jeg kan ikke stoppe. Oh my god. Nu virker jeg bare som en tryharder, jo. Så er nødt. Op. Ellers skal du bare lige spille et klip for dit heal over. Ja, så husker man lige, at Nej. Jeg er en bot.